Hej YouTube, og i dag skal vi i hvert fald spille. Det er ikke Minecraft, slet ikke. Det er fucking. Ellers sige et eller andet fucked up name. Lad os kalde den fisk. Og lad os kalde den. Og jeg kunne ikke finde på noget andet, så. Jeg gør det bare sådan der, så går jeg med GM 1, jeg vil gerne sætte home og sådan noget pis, så. Ja, det behøver man måske ikke engang gå i fucking shit, det er måske dumt. Og I kan se, jeg spiller med fucking webcam der, lige der. Men det er oppe i det der hjørne. Nej, det der. Yep. Lige der. Det. Oh, no. Jeg ved ikke helt, hvem det er. Håber virkelig. What the fuck? Det er fucking kæmpe robot for det. Ups. For. Sort for. Dumme for. Nå, men lad os starte med at gætte noget fucking træ. Nej! Og der er så mange ting i hele fucking. Fem blev min træ. Der var det. Det should be enough. Åh, helvede. Åh, nå ja, det er rigtigt. Der er sådan noget lort derude. Og lad os starte med at lave en økse, Brunea. Jeg har virkelig brug for en økse til, hvis jeg skal fælde de her træer. Ups. Der. Halleluja, jeg så lige det der magi, jeg lige lavede. Jeg fældede et træ, vi bare smadrede ned til blok. Ligesom real life. Bortset fra træet og grenene der forsvinder ikke lige på den der måde, men det kan sgu være pisse lige meget. Det er fucking minimap. Hup. Var det en and? Det var det da. Det var sgu da den. Hvor fanden er den inde? Nå, men. Nå, hvordan skal vi så fucking. Når der er and, kom her. What? Dø. Giv mig noget kød. Skide and. Sådan der. Tak. Hvad fanden er det her? Fucking rødt papir. Oh my god, det har jeg synes, det ikke lagt mærke til det der. Jeg kan fucking se lidt gennem mit fucking webcam. Sjovt. Og det er jeg mærke til, når det kan være lige meget. What the fuck? Hvad fanden? Hvorfor skygger det der? Der er sgu lige noget, jeg vil prøve. Wow, du har eddermame ikke meget af det der.
Nå, men lad os forlade et hjem. Eller et home, eller hvad fanden man vil kalde det. Og det har jeg godt stået til lige der. Fordi her. Og jeg har ikke noget fucking awkward. Men det kan sgu da lige meget. Bortset fra det er lige der. Så bruger jeg bare det her fucking jungle wood. Mindre jeg magter at fælde. Wow, perfekt. Lige sådan en fucking min. Den har jeg seriøst ikke set. Nå, nu skal vi se, om jeg kan huske, hvordan man bygger huse. Det bliver et fucking junglehus, fordi jeg siger det. Så jeg bygger op af her, sådan. Tre her. I kan også bare lave det højere, hvis det er så. Lidt mere. Det kan også være, at det er bare to etager, det kan sgu være lige meget. Vi går op her. Sådan der. Vent lidt, hvor langt skal den her? Ah, det finder jeg ud af. Ups. No, that's maybe fine. Og så løber jeg tør for fucking jungletræ. Oh my god, ved du. Og jeg har allerede én ting, der skal stå et sted. Og den skal stå fucking lige. Hvis muren er der, og der er en mur der, så skal den stå der. Men jeg skal have lavet endnu en træhøks nu. Og det er næsten 100 år siden, jeg har spillet Take It. Jeg bliver ved med at fucking lave en fucking pickaxe. My god. Jeg måtte fandme stoppe. Og der er lige noget, jeg gør her. Hov så. Ups. Okay, der er to veje ned. Sidst jeg spillede Take It, så var det min ven, Dio Gaming, eller Tobias, eller hvad fanden I vil kalde ham. Det kan sgu også være lige meget. Men hans YouTube-navn hedder fucking Dio Gaming, så det kan være lige meget. Kald ham, hvad I vil. Og der er måske nogen af jer, der kender ham, hvor er det? Hvad fanden sker der? Jeg rører ikke noget. Sådan der. Det er alle mulige fucking virusprogrammer, der kommer frem på en eller anden fucking lort eller noget. Jeg ved ikke hvad. Det skal også være lige meget. Sådan. Nu på, hvad fanden sker der? Jeg kan da ikke se noget der noget. Kan det sgu også være lige meget. Kan det sgu også være lige meget. Sådan der. Det er sikkert nu, mangler jo så lige den her blok. Som jeg ikke kan skide ramme. Det var måske lidt for langt, men vi laver sgu da bare den her længere, hvor jeg synes den. Og nu har jeg selvfølgelig ikke nogen, det var måske dumt at fælde det der store træ, hvor jeg så har jeg ikke nogen, skide fucking økse. Det er altså bare dumt ud. Sådan der. Okay, det er det ser måske lidt underligt ud, hvor det er sådan noget træ her, vi ikke kan holde til det skide pis. Men det kan sgu også være lige meget. Det her, det er et fucking spil, så det. Okay, vi laver det bare større, men end et. Fanden sker der for det der? Ja, det er mig, der ikke kan finde ud af at fucking bygge hus. Hey, Bias. Nu kan du se, hvad jeg mener med, det der, der skal bygge. Oh my god, man, jeg bliver ved med det. Det var da, jeg laver det fandme større nu, jeg er ligeglad. Oh my god. Før vi ned og hente sten og fucking lave noget. Stenøks. En træøks mod et stykke træ. That makes sense.
Fuck. Fik jeg sgu lige en lag. En eller anden fuck grund. Why the fuck is it? No, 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 that's just me. Isn't that perfectly? Yes. Perfectly lined up. No. Hvis jeg vidste, man bare kunne det lort der, så havde jeg gjort det til at starte med. Nu burde det være stort nok, og jeg vil vædde med, at der sker et eller andet mega pis, hvis det er, jeg gør sådan her. Nej. Tænk bare, at der ville komme et eller andet. Så tænker jeg bare, at man smadrer den her ting her. Det gør han så ikke. Skal jeg fjerne alt det her lort her? Shit. Tak. Så hvis der vi ikke har noget mad, så kan vi bare fucking plante noget brød. Man kan ikke plante brød, man kan plante hvede. Men det er sgu også lige meget, hvad man kan plante. Og så tænker jeg lidt for sjov, at vi fucking bare laver glas i midten her. Hele vejen. Rundt. Og så er det godt, vi har en noget sand derovre. Er der allerede fucking gået 11 minutter, og jeg ikke engang fucking bygget et skide hus? My god! Måske kan jeg nå at bygge taget. Og helt ærligt. Oh my god, jeg fandt på noget fucking sygt. Så bygger vi lige en, nej. Så sætter vi sgu også glas her i loftet. Det kunne være fucking sygt. Ej, det kunne være mega sygt. Og nu har jeg selvfølgelig glemt at lave en fucking dør. Laver jeg bare ind mod træerne på net. Det siger jeg. Hey, vent lidt. Er der ikke noget med, at... Nej, det er ikke i de her opdateringer, der er det, det, for, det er kun i de meget lange hen. At der kommer forskellige døre ud af sådan noget. Hvad fanden man træ, man laver det ud af, det sgu lige meget. Åh, jeg tror jeg lige, man får en sådan en men det gør man ikke. Jeg må altid tjekke dig i sådan en her opdatering af dem. Det er sådan noget her. Alright, jeg kan lige skulle lægge noget. Og, det der er så bare mega fucked ud med dør uden for en glas. Okay, jeg kan måske lige nå ned og tage noget sten. Og nu er det der, hvor jeg laver en økse. Okay. Og I ved, hvorfor jeg mest siger det, Brune. Jeg har altid lavet en pickaxe. Og det gør jeg også den her gang. Og jeg tænker sikkert, hvorfor der ikke er nogen skide zombie, det Brune spiller på Peach World. Brune er fucking lækker, det er røv. Jeg ved ikke, hvorfor. Spørg mig ikke, hvorfor. Så lige noget ekstra fucking sten med, Brune. Jeg skal også lave en fucking kakkelovn. 14 minutter tilbage. Det kan sgu være, at jeg ikke kan nå op i et hus. Tror jeg sgu ikke, jeg kan. Så siger jeg sgu bare, vil jeg lige. Altså, det er sgu lige meget. Ej, jeg er ikke engang nok sten endnu, man. Helt seriøst. Oh my god! Jeg kan lige nå op i huset. Godt. Jeg er kun... Nej, det kan jeg ikke. Eller jo, måske. Fucking lort. Nej! Jeg kan nå det. Løb. Fucking karakter. Hvad? Okay. YouTube. Tak fordi I så med. Så vi skulle lige... Nej. Giv videoen en like, hvis I skulle lide den. Og bare gør alt, hvad I fucking vil.